med dig, og glædelig oktober. Og velkommen til min kanal her på YouTube. Mit navn er Dorte Bak, og jeg står bag brandet Dorte Bak Knitting. Det er mig, der er designeren bag opskrifterne fra Dorte Bak Knitting, og jeg laver også relativt små mængder af håndfarvet garn, altså små eksklusive portioner, som jeg forhandler fra min hjemmeside, men ellers i høj grad fra markeder. I dag skal det handle om strømper. Vi er jo gået ind i den famøse soktober måned, og det betyder, at vi sætter fokus på strømper. Og jeg kunne godt tænke mig at sætte fokus i et lidt sådan bredere perspektiv. Strømpestrik er jo noget hyggeligt, rart noget. Det er noget, hvor vi kan få brugt en masse rester, sådan så vi skal smide garn ud. Men strømper er også noget, der forgår og bliver hullet. Og jeg kunne godt tænke mig at tage en lille snak mere om strømpereparation, sådan så vi gør dem lidt mere langtidsholdbare. Derudover så vil jeg vise de forskellige strømpemodeller, som jeg har opskrifter på min shop. Og jeg vil fortælle dig om et samarbejde. Jeg har lavet et designsamarbejde med Wool Collective. Og så vil jeg vise min helt spritnye opskrift på et par strømper, som jeg har lavet for at kunne lancere dem her i forbindelse med soktober. Og så en lille snak om strømpegarn. Så det er programmet. Jeg kan ikke love, at jeg holder det samme rækkefølge. Det må I bære over med. Jeg har ikke sådan skrevet en slagplan, så jeg tager det ad hoc. Lad os starte med lidt historie. Oprindelsen af soktober stammer tilbage fra 2011 i USA. Jeg kan ikke huske navnet på ham, der står bag det, men historien er, at han fandt ud af, at der var en meget stor gruppe af hjemløse mennesker i hans hjemby, og efter at have researchet en lille smule på, hvad de egentlig havde behov for, så fandt han ud af, at det, der allermindst blev doneret til hjemløse, det var strømper. Og jeg synes, det er sådan en fin ting at lige blive mindet om, fordi at vi kan godt sidde her som privilegerede strikkedamer, som har masser af garn og ja, masser af strømper, og glemme, hvor heldige vi er. Og alt andet lige, så kan man sige, at så lang tid tager det slet ikke at strikke et par strømper, så hvis det var, fordi man havde lyst til at trække soktoberfølelsen tilbage til sin oprindelse, så findes der heldigvis masser af muligheder for at donere strømper til hjemløse, også her i Danmark. Ideen om at strikke strømper er noget, der overraskede mig. Altså, jeg er vokset op med en oldemor, som strikkede strømper i et væk. Min far, han fik hvert år til jul en stak hjemmestrikket strømper af hende i julegave. Det var hans eneste ønske. Og dengang, der forstod jeg det faktisk ikke, fordi jeg synes, at det var noget krasbørstigt og nasty noget. Så for mig, da jeg begyndte at strikke strømper, så var det en nysgerrighed på at forstå selve konstruktionen af strømpestrik. Og jeg blev faktisk ret hurtigt begejstret for det, og det der skete, det var, at da jeg var i gang med at strikke mit første par strømper, så skulle jeg trække dem på foden for at måle, hvornår jeg skulle til at lave tå. Og lige sådan jeg trak dem på min fod, så kunne jeg mærke, hvor fuldstændig vidunderligt det var at få det her strømpeuld på fødderne, hvilket kom meget bag på mig. Og siden da har jeg faktisk ikke set mig tilbage. Det er ikke fordi, jeg går med strikket strømper hver dag, men jeg bruger dem hver uge, og jeg bruger dem faktisk sommeren igennem, medmindre der er decideret, altså hedebølge. Men ellers så er det strikket strømper, jeg trækker på fusserne om aftenen. Jeg kan godt lide både en hygge strømpe, altså en, der ikke passer ned i en sko, altså sådan en sofasok, kunne man kalde det,
Lige så vel som jeg kan lide de stramt strikkede strømper, som man har på i sneakers og støvler. Og for en uges tid siden, der indviede jeg selv strømpesæsonen, hvor jeg har haft strikket strømper på hver dag, med mindre jeg skulle på arbejde, hvor jeg løber hurtigt. I forhold til strømpegarn, så har jeg lært nu, at der findes meget forskellige slags strømpegarn, og at det kan være forskellige ting, der gør, om man har præference for det. Jeg har ikke præference for et bestemt strømpegarn. Synes, det afhænger af, hvad det er for en strømpemodel, jeg skal strikke, hvor stram en strikkefasthed, jeg skal ramme, om der skal strikkes struktur- og mønsterstrik i. Og derfor så køber jeg faktisk lidt af hvert. BFL, altså Blue Faced, hvad står L'et for? Less noget. Engelsk, britisk, strømpeuld. Det er mere, har jeg hørt, holdbart, og er jeg også lidt mere uldent. Men efter at have strikket mange strømper og konstateret, hvor hurtigt at jeg kunne flække hul på dem, så begynder jeg at være mere og mere nysgerrig på at afprøve de mere sådan, jeg kalder dem de mere hardcore strømpegarner. Det seneste mere uldne, jeg har prøvet, det er et garn fra Schoppel, som er et tysk garn brand, og jeg har omtalt det i tidligere videoer, jeg købte det i Hamburg. Og det er de strømper, jeg har på i starten af videoen, som du lige får et glimt af, som altså er sådan et tweedet garn. Der står ikke, at det er merinould, der står bare, at det er uld, og det mærker jeg også, men jeg er virkelig altså behageligt tilpas i dem. Intet, der stikker og krasser og klør. Så jeg tror, der er en lys fremtid for mig og det mere uldne strømpegarn fremadrettet. Når det er sagt, så kan jeg virkelig godt lide at strikke i de blødere strømpeuller. Uller, hedder det det? Strømpeuld. Især når jeg strikker sådan mønster, altså læsmønster, snoninger, sådan noget, hvor jeg gerne vil have sådan altså en masketydelighed. Det garn, som jeg farver på, som jeg kalder for sparsok, det er også et merino-uld med nylon i, og det er topblødt og lækkert, men har vist sig at være sådan, altså ret slidfast også. Det er i hvert fald ikke dem, jeg først laver hul på. Men huller kommer jo før eller siden. Jeg har været rigtig glad for Aveta fra Filcolana. Jeg har været rigtig glad for Javol fra Langjerns. Og Javol udmærker sig ved, at de har sådan en trådforstærker på sådan en spole, der ligger inde i midten af nøglet. Og det kan man så bruge til at når man strikker sin hæl og sin tå til simpelthen at gøre strømpen ekstra slidstærk. Og det er selvfølgelig lagt ind i den fuldstændig samme indfarvning, sådan så der ikke bliver en farvesynlighed. Det kan jeg godt lide. Jeg har også strikket noget alpaka strømpegarn på et tidspunkt. Det er virkelig blødt og lækkert. Jeg kan godt lide den tekstur, det får. Altså, jeg synes, masketætheden bliver lidt mere sådan fluffy og lækker. Det kan jeg godt lide. Og så kan jeg også godt lide tykt strømpegarn. Da jeg havde garnbutik, forhandlede et garn, som hed Merida, som var fra det tyske mærke La Mana. Og der var der 25% silke i. Var det 25 eller var det 20? Nu bliver jeg helt tvivl. Der var i hvert fald rigtig meget silke i. Og silke sammen med nylon gjorde det garn ekstra slidstærkt. Og så havde det sådan en fin blankhed også. Så det kan jeg egentlig også godt lide. Jeg ved ikke, om I andre er sådan nogen, der også skifter rundt i garnmærker og garnkvaliteter til strømper.
Det kan være, at I har lyst til at byde ind med noget erfaring, som kan gavne mig her. I skal i hvert fald være velkomne til at bruge kommentarfeltet nedenunder videoen, hvis I har lyst til at dele lidt. Men nu til strømperne. Skal vi ikke kigge på, hvad jeg har i min kurv her? Jeg har nemlig lidt forskelligt. Liggende, jeg kan lige give et kig. Det her det er bare sådan en samling af alt muligt. Der er både noget spritnyt og noget temmelig brugt og slidt, men jeg tænkte, at det var et godt udgangspunkt til at tale om designs. Den første strømpe, jeg nogensinde strikkede, det var Everyday Socks af Petit Knit. Og der havde jeg faktisk købt et håndfarvet fed garn inde i Ulsted. Det var fra Hedgehog Fibers, som altså havde de her speckles. Og så har jeg suppleret hæl og tå og rib med en sådan brun aubergine abeta. Og den her, den er rigtig brugt, og den er også blevet rigtig udvidet. Den er faktisk alt for stor til mig. Men den er ret fin i sit udtryk, og jeg kunne sagtens se mig selv lave noget ala den igen. Men altså, hvor den passer mig lidt bedre. Den model her, eller den størrelse, måske er det bare størrelsen, men opskrift, det sidder ikke rigtigt godt på min fod. Jeg har en smal fod, og ja, jeg kan ikke fylde de der modeller ud. Den her, den er blevet lappet, og den er bare blevet lappet med, hvad jeg nu lige havde liggende af strømpegarn. Og det her, det var sådan for at afprøve teknikken. Når der var så meget hul, som der var her, så ville jeg faktisk tage andre metoder i brug, men det kan vi lige komme ind på senere, når vi skal snakke om det. Everyday Sock, jeg ved, der er rigtig mange, der er glade for lige præcis den model. Hvad der så kunne ligne en Everyday Sock, men ikke er det, det er den næste strømpe, jeg viser her, og det er i noget af det første håndfarvet garn, jeg lavede. Og den er også godt brugt. Man kan godt se trædepuderne der, de er godt brugt. Det her, det er opslagningen, altså modellen er fra min egen opskrift på rillestrømper, men hvor jeg bare har valgt at strikke den i glat. Det kan man jo sagtens. Den sidder rigtig fint, og ja, den er også blevet lappet. Og så er der min rillestrømpe. Den har jeg i flere varianter. Det er min foretrukne model. Og det er fordi, at de her riller, de gør, at den holder bedre på formen, så jeg undgår at have den her følelse af en strømpe, der hele tiden ryger ned til anklen. Jeg kan godt lide, at det bliver siddende sådan, hvor det skal. Og den allerførste rillestrømpe, jeg strikkede, den strikkede jeg, hvor jeg skiftede farve efter den første halvdel af hælen. Jeg synes, det giver sådan et ret sjovt, fint udtryk. Den er strikket i Aveta, og hvis man skal sige noget om Aveta, det er dejligt blødt garn, men jeg synes, det bliver meget nusset over tid. Nu er den selvfølgelig godt brugt, men den får meget det der pys, peeling, kalder man det vel. Men det er rillestrømpen, og den har jeg også i en reste minifeds udgave, altså der har jeg taget et minifed, og så har jeg taget diverse rester af strømpegarn og bare lavet en sjov strømpe. Jeg har ikke en søster til den her, fordi det var faktisk bare en, jeg strikkede for at have noget på en model til en af de mange markeder, jeg har været til. Ligeledes har jeg strikket rillestrømpen i en glittersok. Kan man fornemme glitteret her? Det tror jeg da godt, man kan. Og det her, det er den, der hedder syrligt æble på glitter. Helt ensfarvet fra start til slut. Og så har jeg en anden stribet version
den strikkede jeg jo her i sommer. Det kan du måske huske, hvis du har fulgt med. Så der har jeg taget en cash sock, som jo er Gepards strømpegarn, hvor der er 10% cashmere i også. Så det er den her havregrødsfarve, og så har jeg taget to forskellige indfarvninger af mit håndfarvede. Men det er rillestrømper, og rillestrømper er også dem, jeg har på fødderne i dag, som du lige har fået et glimt af her tidligere. Men som sagt, jeg har ofte strikket bare ribben og så gået over i glat, for bare at lave en mere klassisk glatstrikket strømpe. Det kan man sagtens, hvis først man ved, hvad for et antal masker, der passer godt på ens fod og skaft, så er det jo op til en selv, hvordan man udfylder maskerne. Den næste, jeg lige vil vise her, det er en hyggesok. Og nu kan jeg starte med at vise den kedelige, fordi den er mørk og meget nusset og slidt. Men det er bare en rigtig hyggesok. Jeg kalder den begyndersokken, fordi at den er gjort super begyndervenlig. Ikke mindst fordi, at når den ikke behøver at sidde godt på foden, fordi det bare er en sofasok, så betyder det ikke så meget med strikkefasthed, om man lige sådan fik en løs maskehister her. Det er også den strømpe, som vi tager udgangspunkt i på mit online-kursus, hvor man kan lære at strikke strømper, hvor man altså får alt forklaret fra start til slut og med videoer. Den har jeg også strikket i en håndfarvet udgave. Der har jeg simpelthen bare taget to tråd sok og lagt dem dobbelt. Og det her det er den farve, der hedder Foxy Pistachio. Og jeg synes, den er så skøn med de der subtile spickles. Det, der er så dejligt ved den her, nu er den ikke gjort så langt, man kunne sagtens strikke den højere, men det er, at man lige kan lave det her famøse ombuk, som man sådan nærmest ja, kan have den på som en slags sutsko, når man sidder i sofaen. Ja, begynder sådan. Den strikkes på pin. Er det pin 4,5 eller 4? Eller 3,5, nu bliver jeg da helt i tvivl. Jeg tror altså, det er på pin 4 eller 4,5, at den bliver strikket. Og det er jo også det, der gør den lidt mere begyndervenlig, at man ikke skal sidde og sådan gå i fingerpanik. Jeg har da i øvrigt en glatstrikket udgave af rillestrømpen. Den er jeg i gang med her i noget selvstribende strømpegarn. Der har jeg valgt det til et barn. Der har jeg valgt at strikke den helt ned på pin 2. Og det var faktisk et forsøg på at gøre dem ekstra slidstærke. Fordi jeg har et barn, som elsker at have strikket strømper på, men jeg kan ikke følge med, fordi der går hul og hul og hul. Og så tænkte jeg, hvis jeg strikkede den lidt strammere, så kunne det være. Nu er jeg lige lidt i tvivl om den trods alt er blevet for stram, så jeg tror, jeg er nødt til at... Jeg tror faktisk, den her den er vasket og blokket netop for at afprøve det, men... Hun må lige prøve at trække den på og se, før jeg vælger, om jeg skal strikke nummer 2, som jo står klar her. Det er jo et selvfarvende sæt fra, eller selvstribende fra Unique, tror jeg det hedder. Jeg har to sæt tilbage af det her selvstribende inde på min shop, og det er jo med tilbudspris. Det er ikke præcis den her farve, men det er stadigvæk over i de her blågrønlige farver. Der er ikke lige så meget af det her brændte, brune, det er lidt mere subtilt. Men stadigvæk fint og sjovt. Men det viser meget godt, hvordan en strømpe kan blive, når man vælger at strikke den i glat i stedet for i riller. Så vil jeg vise jer min Claire-strømpe, og Claire er et ret fint design med snoninger og kabler i siderne, og så med det her glatstrikket parti i midten, og snoningerne fortsætter sig ned til tåen. Og her der har jeg strikket den i en rosenkvarts farve, det er Merida fra La Mana. Og jeg ved ikke, om du kan fornemme den blankhed, som jeg talte om før, men det er altså et ret fint og blødt og lækkert garn,
som strikkes flot op. Og så har jeg brugt en rest af noget håndfarvet garn til lige at lave hæl og tå med. Og på den her, der har jeg lavet en shadow wrap heel. Den ser sådan lidt sillebensagtig ud her, og det kan jeg rigtig godt lide. Det er faktisk den hæl, jeg laver oftest. Den kan du måske også fornemme her på, skulle vi ikke tage den, der var pæn, på min sakura sok. Shadow wrap heel. Og det her, det er jo så sakura sok, som jeg udkom med sidste år, og som jeg er vildt glad for. Jeg har en lidt mere slidt og brugt en her i lyseblå, som trænger til reparation. Ja. Sakura socks. Jeg elsker dem. Skulle vi lige tage en... jeg venter lige med det nye design, og jeg venter med samarbejdet, for jeg vil godt lige snakke med jer om det med de reparationer. Jeg ser helt vildt tit videoer hos andre, som ikke rigtig magter, eller som i talsætter det med at stoppe og reparere på strømper som noget, der... altså er vanskeligt, eller måske ikke er det værd. Tag lige en tår kaffe. Og det synes jeg er super ærgerligt, fordi vi har brugt meget tid på at strikke en strømpe for det første. Og for det andet, så er alt herfra og helt herned til fuldstændig fejlfrit. Hvis det er fordi, at der er mange af de her pyser, så kan man jo lige tage sådan en fnug shaver og lige gøre den fin igen. Man kan jo blokke den igen, og altså man kan faktisk gøre den ret fin. Og der er forskellige manøvrer, man kan foretage for at redde de her strømper. Her der er der faktisk ikke gået hul, det er simpelthen bare en tråd, der er løbet. Og spørgsmålet er jo, om man kan gå ind og gøre noget. Man kan faktisk se rillen der, hvor garnet strammer til. Så måske kunne man faktisk forsigtigt med en stoppenål eller med en tynd hæklenål forsigtigt sidde og trække boblerne tilbage. Og hvis ikke man er til det, så kan man jo også vælge og klippe tåen af, samle maskerne op og strikke en ny tå. Og ved du hvad, hvis ikke du har det samme garn liggende, så tag noget andet, fordi det sidder helt nede i tåen, som jo er inde i strømpen eller i skoen. Så chancen for, at ret mange skal opdage det, den er relativt lille. Og det var den samme manøvre, jeg ville mene, der skulle have været brugt herover. Og nu sidder der en løber her, så jeg kunne godt finde på faktisk at gøre det ved lejlighed. Så vil jeg så klippe helt hernede, og så vil jeg sætte pindene på og strikke længden op igen, og så strikke en tå. Så kan man sagtens få strømpernes levetid til at forlænges væsentligt. Og så kan man snakke om det der med sådan, hvad... altså, de reparerede strømper kan jo være dem, man bruger i børnehaven, eller når man går lange ture i gummistøvler. Eller, altså, der er jo ikke nogen, der siger, at de reparerede strømper er dem, man tager på, når man skal til fødselsdag. Der kan man så tage de nyere strømper, som ikke har alle de her farveskift og reparationer. Man kan også bare vælge at synes, at det er stilen. Nu den her for eksempel, den er tæt på og få et hul. Den er i hvert fald slidt temmelig godt til. Nu gør jeg lige sådan her, så kan du bedre fornemme det. Og fordi det er så meget, jeg kunne godt gå ind og lave maskesting. Altså
altså gå herned med en hæklenål, og så gå op med noget garn og gribe. Og, men det ville jeg faktisk føle tog for lang tid, og så er der noget herop. Så i det her tilfælde, der vil jeg simpelthen klippe af, og så vil jeg strikke en ny tå her. Men når der ikke er gået hul, så kan man sagtens gå ind og lave altså reparationer på det, fordi så vil det være det nye garn, man træder på, og det vil sige, at det her indunder vil være beskyttet. Så det er absolut en mulighed. Og den metode, jeg har brugt, som jo er den her, det er jo sådan en vævemetode. Der har man været inde og lægge garn altså på tværs i lige linjer, eller den anden vej, altså med en af vejene, og så har man vævet med garnet den modsatte vej. Så hvis linjerne var lagt på skråt, så ville man stikke over, under, over, under, over, under, hele vejen hen, og så vil jeg stikke ned i en fast maske og komme op, og så gøre det samme igen, og så hele tiden trække ned. Og det er altså måden, jeg har stoppet den her på. Og det er altså ret, solidt, og det er trædevenligt, hvis man kan bruge sådan et ord. Altså, det har ikke generet mig, at det er ikke sådan, at jeg kan mærke sådan en klump eller et eller andet. Men jeg synes, det er en metode, der giver mere mening på små huller, som her for eksempel. Der var det bitterligt bare lige et par masker, det drejede sig om. Så der giver det mening at lave den metode med vævningen, fordi jeg synes faktisk, det bliver for voldsomt her. Men det er bare lige et lille tip og en lille opfordring til at prøve at reparere og vedligeholde de strømper, som du allerede har strikket og har liggende, og jo tydeligvis har været glad for, eftersom de er blevet så slidt. Nu vil jeg gerne fortælle om mit samarbejde, for jeg er faktisk ret stolt af det. Jeg har fået lov til at være en af de fire designere på Wool Collectives oktoberpakker. Og det er jo selvfølgelig længe siden, at jeg blev spurgt om det, og så jeg har haft god tid til at tænke og arbejde. Jeg trækker den lige på sådan en her, for jeg har simpelthen ikke nået at få den her blokket. Dem jeg har strikket til projektet, de er jo afleveret ude hos Wool Collective. Men jeg lod mig jo inspirere af dronning Margrethe den anden. Og jeg kiggede meget ind i hendes kjole, diadem, smykke univers. Og besluttede mig for, at jeg ville lave et par royal socks. Og de er altså kommet til at se sådan her ud. Og ideen med royal socks, det er, at du kan tage dem på ned i en fin sko eller en stilet. Og så har du altså lace-mønstret både for og bag. Nu troede jeg var smart, da jeg trak den her på, men I kan jo faktisk ikke rigtig se. Hvad skal jeg så gøre? Skal jeg gøre sådan her? Sådan der. Det bliver sådan en breakdance. Nå, vi gør sådan her. Ideen det var, jeg har haft kigget på nogle af hendes de meget store halskæder og hendes diademer, og så har jeg forsøgt at ligesom få den stemning, og jeg håber da, at I sådan kan medgive, at der er sådan lidt diademagtig form over de her lace-mønstre. Og så slutter det jo så af med sådan en blød afrunding ned til til tåen. Den her, som jeg lige sidder med her, den er strikket i mit eget håndfarvet. Det er det, der hedder vaniljekrymmel, som jo er sådan en vaniljefarvet base, og så med nogle blålige og neongule og lidt lyserød-agtige speckles. Det er et ret underspillet garn, men jeg kan faktisk, eller farve, jeg kan faktisk godt lide det. Jeg kan godt lide, at den
for en gang skyld bare få lov til at være nærmest råhvid, eller sådan vaniljefarvet. Jeg mangler strik nummer 2 strømpe på den her, men det kommer. Over hos Wool Collective kan man købe opskriften. Den ligger ikke på min hjemmeside, den ligger kun derovre. Udover at der jo har været forsalg på alle de her store oktoberpakker, så kan man altså også bare købe opskriften og garnet, der er farvet til. Og det er sådan en salvie lysgrønlig nuance med nogle lidt bling-agtige spekkelsforstyrrelser i sådan nogle orange-gyldne nuancer. Marie, som farver hos Wool Collective, har haft kigget meget sådan på farver, der går meget igen i dronning Margrethes garderobe og ja, i hendes kjolesamling. Og jeg synes, det er blevet rigtig, rigtig, rigtig smukt match. Happy October, og jeg håber, I kan lide den her, og jeg håber, I vil gå over til Wool Collective og købe opskriften og støtte både hende og mig på den måde. Og så må I endelig huske at bruge tagget Royal Socks på Instagram, hvis I sidder og strikker med. Ej, det er helt mærkeligt at have endelig få lov til at vise dem, og jeg har haft så meget at sige, og nu hvor jeg så kan, så er det som om, at jeg slet ikke kan finde ordene til det. Men det har været så længe undervejs, og det er jeg jo ikke vant til på den måde. Altså, jeg har masser af opskrifter, der er længe undervejs, men så kan jeg jo tale om dem imens. En anden ny opskrift, som jeg er meget, meget, meget glad og stolt over, som jeg lancerer nu i forbindelse med oktober, det er Leafy Season Socks. Og det er med et bladmønster, som løber asymmetrisk, det vil sige på den venstre strømpe, der løber det på den venstre yderside, og det betyder også, at den højre og venstre, altså indersiden, er i glatstrik. Og det er med en shadow wrap heel, og ja, bare med de her flotte bladmønstre. Og de har været så hurtige for mig at finde på, og de er så fornøjelige at strikke. Og det har voldt mig så meget bøvl at få det formaliseret til en opskrift, fordi jeg ved simpelthen ikke lige, hvad der skete, men jeg tror, min hjerne spillede mig et pus undervejs. Der skete i hvert fald et eller andet med, at det, jeg fik skrevet, det blev tolket på en anden måde, og ja, inden jeg så mig om, så var der sat blade i en forkert side hos en teststrikker. Så jeg har haft dem i en ekstra testrunde hos andre, fordi at jeg stirrede mig fuldstændig blind på projektet, og jeg ville være sikker på, når jeg udgiver opskriften, at den er til at følge. Jeg har også strikket dem den første strømpe her i en Foxy Pistachio, og det kan noget helt andet. Det er sjovt, ikke? Det er sjovt, så stor forskel, der bliver på udtrykket, alt efter om det er en lys eller en mørk model. Og begge dele kan jo noget. Jeg synes jo, altså Leafy Season, det bliver næsten ikke mere efterårsagtigt end sådan en mørk. Ja, en mørk en. Indfarvningen, skal jeg lige huske at sige her, er fra augusts Mystery Yarn Clubs. Det er ikke en, der ligger på hjemmesiden, fordi det var jo et unika indfarvning, jeg lige selv måtte have. Der ligger en anden sådan mørk spændende farve i et lucky parti på hjemmesiden, som vil være mindst lige så fantastisk til de her strømper, hvis man er til det. Opskriften er tilgængelig. Den er udgivet
og ligger klar på hjemmesiden på dansk for nu. Og så kan jeg fortælle, at rillestrømper lige er udkommet på engelsk. Jeg er gået i gang med at få alt oversat, så tager jeg ligesom en opskrift ad gangen, men det der med at få alt oversat til engelsk, er virkelig et mål, jeg har sat mig nu her i år. Lidt om mine egne planer. Jeg skal have strikket strømpe nummer 2, altså den venstre i den her, her i den her måned. Det er helt klart på min plan. Så har jeg en idé om, at jeg vil strikke mig et par begynderstrømpen eller begyndersokken, men hvor jeg kører ribben med hele vejen ned her over oversiden. Og det vil jeg gøre i det her lækre fed, som jeg har til overs fra min butikslukning. Det er det sidste fed, og det har jeg hapset til mig selv. Jeg synes, det er en mega lækker farve, og det kunne være så smukt at have som sådan en hyggesok. Og jeg tror, jeg gør det, jeg går en skaftstørrelse ned, sådan så de sidder lidt mere tight. Og så laver jeg altså ribben hele vejen herned over foden, sådan så de bliver lidt mere tætsiddende. Og så kan det jo være, at det bliver en perfekt gummistøvle sok, og om ikke andet så bare en ny yndlingssok. Det er min mål for oktober. Jeg sætter ikke store strømpemål, fordi jeg har jo designs i gang, som hele tiden skal have en første plads på prioritetslisten. Men om jeg ender med at få slået op til noget mere, det skal jeg ikke frasige mig muligheden for. Det kunne jeg sagtens finde på. Jeg har en idé om, at jeg skal prøve at strikke hælklap. Det har jeg aldrig prøvet, og jeg har researchet lidt og kan godt fornemme, at der er ret stor forskel på en hælklap og en kile, og der er sådan nogle forskellige metoder, så jeg skal sådan lige bruge noget tid på at dykke ned i mulighederne for at se, om jeg kan blive klog på, om jeg måske kan spotte en præference forud, og eller så må det bare komme an på en prøve. Hvis I andre er på hælklap / kile / whatever, hvad vi kalder det, konceptet, så strøg jeg gerne lidt af jeres erfaring i min retning, fordi jeg hader at spilde min tid. Jeg kan godt lide, når jeg har sådan en rimelig god fornemmelse af, at det jeg går i gang med, det bliver en succes. Så kom endelig med jeres erfaringer. Slutligt så vil jeg bare lige fortælle, at der selvfølgelig er en Socktober kategori på min shop, som du finder på www.dortebak.dk. Og Socktober kategorien har hvad end jeg har tilbage på lager af altså redskaber, strømpe, pinde, kommercielt garn og så videre. Der er også glittersok og almindelig håndfarvet sok. Så har jeg nogle pakker, og så har jeg forskellige minifed, som er lagt op. Jeg har 2 sæt, som sagt, af det her selvstribende, og så har jeg lavet nogle pakker, og nu har jeg bare lige det lammer taget et par eksempler med, så jeg bare lige kan få en fornemmelse af, hvad vi er ude i. Men for eksempel, sådan et javol med 5 farver, sådan nogle dunder. Noget af det er håndfarvet, noget af det er bare noget andet kommercielt. Men altså 5 farver dunder, som jeg synes kunne være meget smukke at lave striber eller flerfarvestrik med. Det samme her. Der er flere pakker i forskellige indfarvninger. Men det er altså, hvis nu man bare har lyst til at lege med en basisstrømpe og så nogle striber. Jeg har også nogle enkelte
stribepakker, altså hvor der ikke er et helt nøgle garn med, men hvor det udelukkende er dunder med. Den her er jo helt subtil og kunne være så smuk at lave sådan underspillede striber med, men du kan jo også få noget med noget mere kontrast. Så de er der også. Derudover så har jeg mere af det chunky, altså cash shop chunky, ikke lige den her farve, men i nogle andre farver på udsalg. Så har jeg nogle cash sock i sådan en rav farve. Og jeg har en lille smule Merida overvejende okkerfarve. Jeg kan ikke huske, om der overhovedet er andre farver tilbage end okker, men der er noget Merida strømmegarn, og så er der lidt forskelligt javol. Så ja, der er gode ting at komme efter, og det håndfarvede er selvfølgelig ikke på udsalg, fordi det bare er mit sortiment. Men alt det andet, garnpakker og kommercielt garn og strikkepinden, det er der altså kæmpe prisfald på, fordi det jo er rester fra min lukkede garnbutik, og jeg vil super gerne af med det, så I skal virkelig ikke holde jer tilbage fra at handle. Ja. Husk og lige google jer frem til, hvor der er foreninger og indsamlingsmuligheder, hvor man kan donere. Der er Mændenes Hjem, i København er der Reden, der er Mødrehjælpen, der findes alle mulige forskellige organisationer, men jeg er helt sikker på, hvis man vil strikke, om det så er strømper, eller huer, eller handsker, så er der gode muligheder for at kunne donere. Med den opfordring, så vil jeg sige tak, fordi du så med. Jeg synes, det blev langt i dag, men det var også en vigtig måned. Det var dejligt, at du kiggede med, og ja, glædelig oktober til dig. Vi ses snart i en ny video. Ha' det rigtig godt. Hej.